Hej gamle mor. Hvordan går det? Ja, jeg har det sådan lidt sløjt lige for tiden. Er du lidt sløj? Lidt sløj, sådan. Nå, men det er da ikke så godt. Ja, jeg husker ikke så godt mere. Husker du ikke så godt? Kan du huske, hvem jeg er? Så slap jeg kan genkende noget. Det var godt. Ja. Jeg kender I dig ikke, en gammel mutter. Ja, Men skal vi ikke gå en tur, fordi jeg har nogle ting at snakke med dig om? det kan jeg godt. Men jeg skal lige have min rollator. Okay. Nå, gamle mor. Vi har snakket om, at du skal til på plejehjem. Hvad er der? Det er et sted, hvor du kan blive passet og plejet, fordi du husker jo ikke så godt mere. Ja, det er du sgu nok ret i. Jamen, vi har fundet et godt sted til dig, det er dernede ved Svanevandsparken. Ja, Et nyt sted i Hjørring, der kan du også komme ud i naturen, som du altid har ville. ja. Fået nogle ender. Er der ender? Der er også ender og svaner dernede. Det er et rigtig flot sted. Jamen, det lyder godt. Jamen, det er også rigtig godt. Jeg synes, vi vil til at finde ud af noget. Ja, det synes Ja. jeg.